今天要带大家去一个新的地方，这边叫做苏杭。那在哥本哈根呢，是一个应该翻成南港的意思。那这边平常比较少人会过来这边，大部分都是在市区。那我今天要带大家去看一个很酷的店哦，它是它不是一般普通的咖啡吧，或是它是一个可以 hold event 的地方，可以有开小型的演唱会或是个人的发表会之类的。那我们进去看看吧。那我们现在进去看看里面有什么。这个店里你可以看到它其实是很小很cozy的地方，那我可以带你们看一下，它有一个小小的吧，你可以看到就是它有卖一些比较复古的饮料。那我们往上面走，那你可以看到它这边卖很多就是比较像是饶舌歌手之类穿的风格的衣服，那有一些美国的牌子他们会带你进来，那这边也有一些就是比较限量的杯子他们也会卖哦。你看啊，这边还有卖就是很特别的，它有卖一个丹麦的牌子叫做Run for Cover。 那这个在丹麦是一个很老很老的 Hip Hop 的牌子哦。那这个牌子它卖的东西都跟 Hip Hop 的文化有关系哦，包括就是那个喷漆啊，或是你想得到的跟他们T 恤啊，或者是这种像这样子写喷漆字的这种T 恤很多。我们从这边可以看到吧，那它有一些位置呢，那平常就是你可以来喝个咖啡或什么。那大部分它这个场地的目的是做一些小型的表演啊，或是展出啊，或是像个人的发表会之类的。那如果你很喜欢吃辣的人哦，那来这边也可以买到很多非常好的辣酱。那也是这边就是哥本哈根它一个很有名的厨师他做的，可以看有很多口味，像这里有凤梨口味的，然后有香甜的口味的，还有。哦，还有很特别的咖啡口味的辣酱，那非常多，所以记得来的时候可以买罐回家试试看。那我们现在去访问一下我们的店长，或者是说他创办人，看他为什么要在苏杭开这样的店。What's up, Peter? 欢迎到 Saudi。那现在我们来问问看哦，我们是这位创办人 Peter， 他为什么要开这样子的一店？然后你说什么 ？Because for that, what for to have them there? It is because open sudden stay in Shanghai。Det her kvarter er ligesom arbejderkvarteret i København, og det er ligesom det, jeg føler, at mine mærker, tøjmærket og de priser, jeg laver med kaffen og øl, det er lidt billigere end andre steder, så det passer bedre herude. Og herude mangler de nogen til at lave koncerter og kulturelle ting. Events. Er det din fuldtidsjob, eller har du også lavet andre ting? Det her er mit fuldtidsjob nu. Jeg har sagt et job op for at lave det her 100%. Ikke? Mm. Jeg laver musik på siden af, men nu er det 100% det her for at bygge det op. Ikke? Så hvad er som normal åbningstid, og hvad har du forventet, som vil foregå i fremtiden? Altså åbningstiderne herude er lidt butikstider til dagligt. Ja. Der kan man drikke kaffe og købe tøj, og det er til klokken 18. Okay. Men fredag og lørdag har vi åbent til 22, ja. hvor det er lidt mere at en bar, hvor man kan købe champagne og øl og sådan. Og i fremtiden så kommer vi, hver weekend holder vi nogle events for nu af. Det kan være PlayStation events, eller det kan være bogsigneringer, eller foredrag, eller live podcast og ting, skal vi til at lave her. Hvad tror din mor kommer til, som hvad slags mennesker kommer hen her? Jeg tror primært, altså mit netværk er fra underholdningsbranchen, og jeg tror 50% af dem, jeg trækker ud, 50% af lokale beboere, ja. Som skal vikses med. Jeg tror, der er forskel på hverdag, vil det nok være dem, som kommer og vil hygge og købe tøj. Og i weekenden vil det mere være folk, som vil deltage i de events, vi har lavet Facebook-reklame for eksempel. Ja. Så hvad er Sydhavn for dig? Hvad betyder Sydhavn? Sydhavn for mig er løsere rammer og en hang til kultur, og også at det er den sidste originale bastion i hovedstaden. Det er skørt, det er skævt, og der er plads til alle. Det er meget mangfoldigt. Så hvis du er rapper, så har du tænkt på fremtiden, som du skal bare nu blive som en seriøs
business, man. Love to still with your dinner. Ja, altså jeg skal lave nu, lige de her dage, der er alt fokus her, men ja. Jeg er ved at lave ny musik, og det kan måske også kombineres med nogle events herude, og nogle af de mennesker, jeg laver musik med, er også allerede en af nogle af eventsene, så det skal jeg også. Hygge, som dansker hygger mig, men for dig være, det betyder? Altså hygge er faktisk en del af konceptet her. I 90'erne i Danmark, der var alle tøjbutikker og musikbutikker var lidt som sådan noget her. Street Dance og Out of Control og sådan var lidt den her stil med, man kan sidde ned og hygge sig, man kan drikke en cola, og man kan se på tøjet og køre musik i baggrunden, at man et hænger ud sted, kan man sige. Og, så hygge er en stor del af det, kan man sige. Ja, hygge er, at man er velkommen, og det er lidt hjemligt, kan man sige.还有很特别的，就是各式各样很辣的辣椒哦。那也有卖香槟，那更特别的是，它还有卖就是丹麦几乎就是大家童年会有的这个可乐，这个在丹麦才买得到。这个可乐不是可口可乐哦，所以下次记得来这边喝喝看丹麦的可乐。下次见喽，拜拜。